Jeg kan få en ørte. Ja. Jeg vil have penge. Kyniske. Men det kan jeg godt forstå. Ej. Hvad er det, der er nede i ærten? En slange? Nej. Slange. En slange. På Nej! slangerup. Er det spist af lærerne? Hold op. Ej, jeg tænkte, det var meget at spise den der ærte. Skal vi tage Martin med her også? Ej. Er det dejligt at komme hjem til ærter, Martin? Ej, jeg tror mere, han er glad for dem til brun sovs. Men det er ikke så ærligt. Nej, altså brun Jeg er sovs. brun sovs ved. Ja, han har brun sovs til. Hvad skal jeg næste aften? Det ved jeg ikke, Mette laver mad. Det er år siden. Det er vores sidste aften, fordi Mette, eller min mor Nå. og min far tager til Tyskland i morgen tidlig. Yes. Nå. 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 Hvem skulle så være sammen med i morgen? Nå. Jeg tager bare, der kommer Nå. en rosted. Nå. Nå. Hvor er du med hende? Det går godt. Altså Connie. Connie, Ja. det går godt. Så slukker jeg for Det var den. hende, der var en Okay. fest og lørdag i sin